Hej alle sammen og velkommen til endnu en video her på min kanal. Jeg har lavet en enkelt Unge TV video på min kanal her for nogle måneder siden. Jeg tror det var lige inden jul eller efter jul. Og jeg synes det var på tide at lave en til igen. Så jeg sidder sammen med Kasper, som lige skal hjælpe mig med at lave den her video. Og forhåbentlig bliver det en god griner. Jeg vil selvfølgelig prøve at gøre det så svært som muligt at genkende mig, så jeg har taget nye metoder i brug. Ej, Nicky, nej, hvad? Hvordan kan nogen overhovedet kende mig, mand? Nicky, må jeg lige få et billede? Ja, du må godt få et billede. Eller to sek. Okay. Jeg vinder. Ja, ja. En time senere. Sådan. Du er på du er Nicky Topgaard. Det er fandme godt set. Hvem er det bag dig? Blackman? Ja, det er Blackman. Ja. Hvad siger I? Ikke noget. Det er det, der skal. Kun hvis du kan mit navn i forvejen. Nicky Topgaard. Nej. Og det er meget godt set, at det. Hvordan kunne I kende mig? Jeg kunne se på baggrunden. Jeg kan høre, hvad de siger. Den baggrund igen. Nicky Topgaard. Det er rigtigt. Ham der, ikke? Ej, det er ikke. Jo, det er. Det er meget godt set. Det er mig. Nej. Hvordan kan I holde ud at have langt hår, altså? Får I ikke hele tiden jeres hår i munden også? Jo, især når det er. I skulle prøve det her en dag. Det er dejligt nemt. Eller det her. Det er meget nemmere at sætte. Det er meget nemmere at sætte, ja. Nu skal der lige forvirres endnu mere. Jeg sætter Kasper på min plads med mit Topgaard-merch på. En maske på, og det er kun mig, der sidder og snakker. Lige så snart folk siger, at han skal tage masken af, så er det jo Kasper, der sidder. Hvor er det legenden og alle legender, det der? Er det det? Din trøje, den sådan lidt, den afslutter lidt. Ja, okay. Pisse irriterende, mand. Nej! Okay, ketchup. I Hej! Hvad så? Be normal, please. Ja, tak. Jamen, vi er så fuck, du lyder som Nicky Topgaard. Prøv lige at tage masken af. Okay, jeg tager masken af. Hej! Hello there. Hvad er Nicky? Hvordan kan du kende mig, altså? Hvordan jeg kunne kende dig? Der står Topgaard på din trøje. Nå, ja, det er okay. Så tager jeg masken af, det kan jeg jo lige så godt. Ja, det må du godt. Hey, lad være. What the fuck, man? Jesus, min hjerne gør sådan ikke noget. Det er Nicky! Nej. Hvordan ved du det? Det kan jeg sgu da se på trøjen. Tag lige den der maske af. Nej, jeg vil ikke. Vi ved, hvem du er. Ja, du der. Hvem troede jeg var? Det er godt. Han sidder lige her. Jeg vidste det! Hvad? Hva? Nå, det er dig! Skal jeg tage masken af, så? Ja. Okay. Ja. Fedt, I vil være med i videoen. Tak! Hvorfor står der Topgaard? Fordi det er mit navn. Er det ikke ham der er YouTuberen? Nicky Topgaard er du. Ja, det er. Okay, jeg tager den lige af. Hej. Hej. Hvorfor lyder det? Nå. Hvad fuck? Nå, I er flere. Skal jeg tage masken af? Jeg kender dig ikke, mig. Kender du mig? Du blev helt væk. Er du okay? Tag en cola, det hjælper. Er du okay? Fuck, mine venner går amok, seriøst. Nej, Nicky Topgaard. Ej, hvordan kunne du kende mig så hurtigt? Ej, du må ikke græde. Det er okay. Fuck. Ej, er du okay? Ja. Ej, jeg nænder slet ikke at lave den her prank på dig, fordi jeg sidder faktisk ved siden af. De fleste klikker væk faktisk, når han tager masken af. Ja, det er vildt sørgeligt. Husk, at jeg skal lige have et billede. Yes. Tak. Det var så let. Og du har med Topgaard hørt? Ja. Jeg hører lige Nicky Topgaard. Der er mange, der siger, at jeg lyder ligesom Nicky Topgaard faktisk. Ja, det gør du faktisk lidt. Ja. Jeg er lidt derhenne af, ikke? Hvad så? Vi prøver lige noget andet. Hej. Hvad så, mand? Kan I kende mig? Nej. Og jeg har ikke spist det nogle dage, men ellers ligner jeg mig selv. Ej, jeg kender det godt. Ja, du kan kende mig på næsen, ikke? Ja. Jeg kan også godt lide cola. Jeg drikker rigtig meget cola. Jeg må få en cola. Jeg vil have cola! Den var god! Ej, det er mig. Ej. Hej. Nicky Topgaard! Ja. Hvordan kunne du gætte det om mig? Lonzo Jakob? Nej, jeg er ikke Jakob. Ligner jeg Jakob så meget?
Ja! Er det ægte det der? Det er ægte skelet. Er du Nicki Topgaard? Ja, det er mig. Kan du ikke kende mig? Nej! Ej, jeg skal lige have noget cola igen. Nå, tusind tak fordi I så med den her unge TV. Det var en god griner, ligesom sidste gang. Mm. Og tak fordi du gad være med, Kasper. Ja, selvfølgelig. Kasper har jo også sin egen kanal, hvor vi har lavet en unge TV-video også. Et lidt anderledes eksperiment, vi prøvede med hver vores unge TV at finde hinanden derinde. Som, ja, se videoen over på Kaspers kanal. Der er et link ned i beskrivelsen og til sidste videoen. Så tusind tak fordi I så med. Hvis I kunne lide videoen, så giv den gerne et like. Og husk gerne at subscribe til min kanal også. Så ses vi i den næste video. Hej!